Så er vi endelig færdige. Og det er sådan, det ser ud efter, der er monteret koderadiator og ny Trust Greddy intercooler system. Og det ser da meget pænt ud, gør det, ikke? Det har været tight, kan jeg godt sige. Det har været millimeter, vi snakker om, for at det hele har kunne være der. Men det har lykkedes. Det har opsigt. Jeg ved ikke, om I kan fornemme, hvor tight det egentlig er, det hele. Men det har godt nok været en kamp at få ligesom tingene mængeleret på plads. Vi har i hvert fald mange gange haft det ude og inde igen, og en gang til, og så en gang til. Og så har vi måtte file lidt og save lidt. Ja. Men det ser fint ud, ikke? Ja. Og nu det sidder fandme så fast det hele, så det aldrig nogensinde kan rasle løs. Vi er begyndt at blive eksperter på RX7. Opgradering. Ja. Ja, det er mærkeligt nok, men det lykkedes jo altid for os alligevel at få det lavet. Selvom det ser tvivlsomt ud i starten. Så, og derovre, der står den der pakke ind, og den var vi ude at køre en lille tur i. Og René var tilfreds med piftet på blå og offentlig. Og... ja, men jeg vil lige se. Den sidder nemlig herinde. Så nu skulle den meget gerne få køling nok jo. Det er den eneste ting, vi ikke har fundet ud af, hvad vi skal bruge til. Sådan en lille gummiting. Aner det ikke, du. Jeg kan simpelthen ikke se, hvad der skulle være til. Det stod på japansk alt sammen. Ja. Derfor kunne vi ikke finde ud af noget som det. Og vi har lige konstateret, at blæserne også kører nu over det hele. Og det er utroligt så meget tykkere, den nye radiator er. Den gamle ligger derovre. Det er, den er jo mere end dobbelt så tyk. Så den skulle meget gerne få... rigelig køling. Ja. Så... og det er altså den, der har gjort, at det hele er selvfølgelig er blevet tykkere dernede, så det hele er blevet sværere at få plads til. Og det lykkedes altså. Det ser sgu godt nok ud. Nu har den endelig fået den intercooler, han har skrevet på i meget lang tid. Det ser pænt ud. Nu kan den køre for Red Dragon. Det eneste, jeg vil sige, far, på et tidspunkt, vi skal, det er det her, få det blankpolerede rør og det derovre. Ja, ja. Sådan, så det ligesom passer. Fordi ja, det er noget plastik.